Hej, mit navn er Thomas Ratsak. Jeg er tidligere jesulat, jeg er forfatter, jeg er TV-vært, jeg er foredragsholder og så sidst men ikke mindst driver jeg en virksomhed der hedder Lev for helvede. Og velkommen til min podcast serie, videopodcast serie som omhandler øhm, min bog jeg har skrevet omkring den personlige tyde og den omhandler igen, hvad det er for nogle værdier jeg har, og hvad jeg synes der er vigtigt for mig her i livet hvordan jeg navigerer igennem livet, hvad min styrker er, hvad mine svagheder er. Så det er sådan lidt, uh, lidt blandet bolcher om, uh, om mit værdisæt. Over for mig sidder min uh, kære mentaltræner på Lev for Helvede, Nete Delendorf, og hun er medvært på den her podcast-serie. Og det er hun, fordi at Nete efter to års parløb på, i min virksomhed Lev for Helvede kender mig ret godt, så derfor ved Nete ret præcist, hvor hun skal trykke mig på maven, og hvordan hun skal udfordre mig. Så det er derfor, Nete er her, og jeg synes lige, at du også, Nete, skal præsentere dig selv over for, for lytterne og seerne. Mm. Jeg hedder som sagt Nete, og jeg er mentaltræner i Thomas' virksomhed. Jeg er tidligere elitekæmper og har lavet judo på et højt plan, øhm, og så har jeg læst noget idræt, og så er min helt store styrke, er, at jeg synes, at det mentale aspekt er det aller, aller mest spændende, og derfor er jeg mentaltræner i Lev for Helvede, hvor jeg kigger på mentale aspekter, og hvordan gør det bedre. Så er min fornemmeste opgave at hjælpe folk til at nå det, de gerne vil, og trykke Thomas på maven. Præcis. Ja. Så du går i gang med at trykke mig på maven nu. Og det bliver godt. <laughs> du har jo skrevet den her bog, Attitude, hvor du kigger tilbage både på din ungdom og din barndom, som vi også kan komme lidt ind på, men også hele din, din attitude i forhold til, hvordan det er at være i et presset miljø, som man må sige, det er at være jægersoldat er. Men hvad gjorde egentlig, du tænkte, den her bog, den skal jeg skrive nu? Jamen den, er, den er en opsamling på mange af, af, hvad skal vi say, af de værdier, de lyder sådan lidt højpandet. Men, men, men jeg er jo en, efterhånden en voksen dreng på, på 56, og jeg har fundet mit, hvad skal vi say, mit sted at stå, uh, mit ståsted her i livet, og jeg har, jeg har omsider fundet en balance i mig selv. Og det betyder jo, at jeg har en, uh, jeg har en række uh, holdninger til, til, til verden omkring mig, jeg har nogle værdier, uh, jeg har fundet ud af, hvordan jeg bedst fungerer i verden omkring mig. Jeg øh, har fundet ud af, hvilke relationer, der er sundest for mig at indgå i. Jeg øh, har fundet en fornuftig balance mellem mit privatliv og mit arbejde. Det kan være, du ikke er helt enig, fordi det synes jeg har været for meget. Men, men det betyder, at jeg er et sted i livet, hvor jeg har et klarsyn. Øh, og det er derfor, jeg benyttede lejligheden til at sætte mig ned og skrive den bog, øh, som beskriver mine værdier, altså den personlige attitude. Så det er sådan set det, det lidt korte svar. Mm. Man kan også sige at i den her bog der er der nemlig flere ting du dykker ned i og hvis vi starter med det første kapitel det hedder den det hedder Velthien, mm. og det er du starter benhårdt ud med at fortælle om din jægeroplevelse. altså en af de første og hvordan du beskriver hele det her med at være der nu mm. og være i det øjeblik hvordan tror du det har betydning for dig i dag at du har altså at du har været der og måske ikke er der mm. mere Jamen det, det, det øjeblik du refererer til uh, som du kalder ventilen, det er jo startkapitlet i min bog attityde og det beskriver jo den det, det øjeblik som definerede mit liv fordi det var der jeg i 18 meters højde som 23-årig hang over 18 meter over jorden en en smuk solbeskinnet eftermiddag på flyvestationen i Aalborg hvor jeg anmodede om tilladelse til at udføre den sidste afgørende selvtillidsprøve under IAAF's optagelsesforløb og det er et, et moment det er et øjeblik som som stadigvæk her så mange år efter står lysende klar for mit indre blik fordi da ham kursusleder ned på kanten af søen, som jeg hang over, sagde, værsgo, og jeg kunne få lov til at slippe rebet. Og at det der halvandet sekund senere ramte vandoverfladen, så var det en forløsning, som jeg aldrig nogensinde oplevede før, fordi det betød, at jeg efter så mange års usikkerhed og øh, uviset, endelig havde opnået min barnedrøm, nemlig om at blive jægersoldat. For det øjeblik, jeg ramte vandoverfladen der i den der klamme, grønne, rødne sø, og svømmede hen til kanten af søen og gik pjaskvåd hen til kursuslederen 10 kilo lettere, fordi jeg havde tabt mig 10 kilo under de 16 ugers lange optagelsesforløb, og rettede mig op og sagde, her kaptajn melder sig tilbage for at afgørende selvtillid prøve. Og han står der foran mig med sit onde fjes. Jeg glemmer det aldrig, de der isnede blå øjne. Men han blev op i et stort smil, rækker hånden frem og siger, ret sagt, velkommen i jægerkorpset, du er nu jæger nummer 229. De der minutter, og da jeg hang i tåret, og da jeg stod og kiggede ham i øjnene, og da jeg trykkede ham hånden, det glemmer jeg aldrig. Og derfor kaldte jeg kapitlet i min bog Ventilen, fordi det var som om, at der samme i samme øjeblik øh, var en ventil på oversiden af mit hoved, der blev åbnet for, der blev skruet op for, mm. og mange års usikkerhed, mange års elendigt selvværd, mange års frustration, mange års famlen øh, rundt i livet, søgende efter svar, om du vil, på de uendelig mange spørgsmål, der sungede i mit unge hoved, jamen der var det som om, de sivede ud af mig. Al den usikkerhed og, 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 og den uvisthed sivede ud af mig. Og jeg kan også huske, at jeg stod samme aften, da jeg netop havde bestået optagelsesprøverne og kiggede mig i spejlet. Igen der 10 kilo lettere. Uh, og, uh, og jeg så altså bare endelig kunne se mig selv i øjnene og sagde, at det her, det har du fandme selv gjort. Uh, du har selv gået tusindvis af kilometer. Du har selv svømmet i det forbandede is iskolde vand. Du har selv slæbt dig igennem de nordjyske plantager på tom mave og smertende fødder og, og, og ømme og, og smertefulde skuldre osv. Du har selv gjort det her. Og der blev så troen på egne evner Øhm, de, de begyndte at indfinde sig. Altså jeg, jeg, jeg havde bevist over for mig selv, at jeg rent faktisk kunne. Øhm, så derfor ventilen, ud med alle de, de negativt lavede følelser, og ind med troen på egne evner, og det er derfor, at det moment, den, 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 den klimaks, som du vil, øh, har vel defineret mig. Og så, og så med, med udgangspunkt i, i den oplevelse, har jeg så... Øhm, ja, så er jeg også, så er jeg jo hen ad vejen også øh, opsamlet en hel masse erfaringer siden da, og, og, det er derfor, jeg også satte mig ned og skrev bogen. Øhm, så ventilen, ja, et super vigtigt øjeblik for mig. Man kan jo også altså, høre på dig, hvor meget det betyder, og hvor, hvor lysende klart det står for mm. dig. Altså, det er en meget, meget definerende, defineret øjeblik for dig mm. at stå der. Og jeg tænker også, at det er fordi, det har, det får du også beskrevet i bogen, at det er ligesom alt det, alt det du lagde, alle de års arbejde, du lagde i det, det blev udløst. Der. Ja. Der kom. Præcis. Der kom resultatet, ja. der kom præmien, så ja. at sige, for alt det arbejde, du har lavet. Mm. Ja, men forløsning, det er vel det helt præcise ord, altså forløsning, altså den der opsparede usikkerhed, som, jeg holder også en masse foredrag for unge mennesker, gymnasier, efterskole, højskoler. og jeg kan, jeg kan lidt, jeg kan huske, og nu skal jeg ikke mig hvordan de er, fordi det værste, man kan gøre som mand min alder, det er at forsøge at være ung med de unge. Ikke? Men altså, jeg tror og, og håber på, at jeg forstår dem lidt, fordi jeg selv har været der. Jeg har selv været 16, 17 og 18 år gammel. Ikke? Uh, ja, det har sjovt nok. Og der kan jeg huske, hvor, hvor, hvor svært det kan være, det hele. Mm. Hvor kompleks livet kan være hvor mange ubesvarede spørgsmål, der hænger og omkring hovedet på en. Og I ser mm. i en verden, som vi lever i i dag, hvor man hver eneste morgen står op til en tsunami af information, ikke mindst via vores forbandede smartphone. Mm. Så jeg forstår godt, de unge mennesker i dag kan være noget rundt Så Så den der, den der søgen efter svar, øh, som jeg også havde, da jeg var ganske, ganske ung, den kan meget, meget tydeligt øh, genkende i nogle af de unge mm. mennesker, jeg er ude og, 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 og holde foredrag for. Fordi man kan også sige, at i bogen, der får du nemlig beskrevet den her barndom og ungdom, hvor du famler en lille smule, hvad der skal ske, og du har ikke haft en nem øh, skolegang, hvor du var udfordret på at gå i skole i forhold til at forstå fagene og hvad der egentlig skete, og karaktererne var ikke der, hvor du brillerede fuldstændig igennem. Øhm, så det her med i dag, når du, nu sidder du på den anden side, og det er jo altid lidt øh, spændende, når det er gamle ældre her der skal fortælle dem på 16. Øhm, hvordan livet skal være, men hvad tror du egentlig, du vil sige til dit 16-årige, dit 13-årige, dit 10-årige jeg? Altså, hvad, hvad vil du gerne give til ham, hvis du kunne det nu? Det er skulle et godt spørgsmål. Øhm, jeg tror, jeg vil sige noget i stil med, med det, jeg også siger til de unge mennesker, jeg engang imellem har fornøjelsen af at tale, tale til, når jeg holder nogle foredrag på de der skoler der. Jamen, så er det med, at... Øh, så er det med, at erkende at det er ikke nemt. Altså, det er ikke, det er ikke nemt at være til, især ikke som ung menneske, fordi verden er ikke nem at forstå. Nu bliver der sådan lidt, høj, lidt højdragende her, ikke? men altså, det mener jeg virkelig. Og det gælder bare om at hænge i. Erkende over for sig selv, acceptere som ung menneske, at livet er fandme ikke nemt. Det er en lidt negativt lavet konstatering op, og, og, og hvad skal vi sige, på øh, pointe, men, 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 det er desværre sandt. Og det må de bare forholde sig til. De må efter bedste evne hænge i, øh, og så og, og så bare komme frem af, og tro på det bedste, øh, og, og, og arbejde for de ting, som, som de mener, der er vigtige for dem selv. Og, som jeg altid også pointerer over for dem, vær nu gode over for hinanden for fanden. Mm. Pas nu på hinanden. Og mm. jeg ved godt, at det er langt hen, når man er ung, jamen, det gælder om at være en del af flokken, det gælder om at være et, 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 en del af, af klassen, af, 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 af gruppen, som er anerkendt og respekteret, og det betyder, at man en gang imellem brænder lidt frem, og, og man måske træder nogen over, og, over tæerne. Og sådan er det. Men, men når det er sagt, så, så gør de det så meget nemmere over for sig selv, når de passer lidt på hinanden og behandler hinanden ordentligt, taler ordentligt til hinanden, er gode kammerater. Mm. Um, det er også det, jeg fandt ud af med forsvaret, jeg rigtig godt kunne lide, fordi forsvaret har mange svagheder. Men en af styrkerne med forsvaret, det at være soldat, det er, at man rent faktisk i det fællesskab, som forsvaret er, drager omsorg for hinanden. Um, nu springer jeg lidt i teksten, det håber jeg er okay, Men, men, men det fine ved forsvaret er, jeg kan også huske det, da jeg selv kom ind, det er, der bliver ikke skilet til, hvem du er, hvad din sociale status er. Jeg kommer ind for en skolegang som 18-årig i forsvaret. Og i gymnasiet, der var det jo meget med, hvem der gik med de smarte, hvem der sagde de rigtige ting, hvem der hang ud med de rigtige mennesker, hvem der havde de rigtige de sidste nye ur på, hvem der gik de, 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 sidste nye smarte sko. Og jeg var ikke en af dem, der var smarte. Jeg var uden for det der fællesskab. Ikke? Men så opdagede jeg, når jeg kom ind i forsvaret, så blev tavlen masket rent, øh, rent, rent åndeligt, øh, om du vil. Og så fik vi en uniform på. Øh, der var ikke nogen, der skilte skil skil til, hvem jeg var, hvor jeg kom fra, hvem min familie var for nogen, eller hvor rig min far var, hvor fattig han var eller om hvilken uddannelse jeg havde, og, og så videre og så videre. Alt var, udgangspunkt var det samme, og vi var ligesom gået nul. Vi var alle sammen nulstillet, vi havde mm. en uniform på, der var heller ikke noget hvem der havde det smarte tøj på, og vi havde et klart og veldefineret mål om, hvor vi skulle hen. Mm. Og så, baseret på kammeratskab og omsorg, forsvaret er rent faktisk en omsorgsfuld verden, det lyder mærkeligt, men det er det, mm. så, så fælles gjorde vi alt, hvad vi kunne for at arbejde os hen mod det mål. Og det gav mig som ung menneske en, en høj grad af tryghed. Det gav mig noget forudsigelighed. Det var det, jeg trængte til, fordi jeg havde så meget støj for mit indre i, i mit hoved. Mm. Så den, den forudsigelighed og den omsorg, jeg, jeg, jeg mødte og, og, og mærkede i gruppen som soldat, den var simpelthen så god for mig som, som 18-årig. Mm. Jeg havde lige mistet min far øh, fire måneder senere. Han døde for en af mig et hjerneslag, og, mm. og skolegangen havde været et helvede for mig. Så den der ro, jeg fandt som soldat, mm. den, var, den var simpelthen så befordrende. Ja, så det du... Det du egentlig oplevede, det var det her med, at du kom ind i et fællesskab, hvor du faktisk følte, at der hørte du til, mm. du fandt din hylde. Hvad vil du egentlig råde? Og ikke kun unge mennesker, fordi altså, voksne mennesker kan også på et tidspunkt stå i deres liv og tænke, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er, ikke, jeg er ikke der, hvor jeg gerne vil være. Og det er sådan set lige meget, om du er 16, 25, 30, 45. Det kan også ramme en, hvor ja. man tænker, jeg er ikke der, hvor jeg skal være. Det sker bare lidt oftere, når man er 16, fordi der er flere ting, der skal udforskes. Men hvad vil du egentlig sige til dem, hvor de sidder og tænker, ja, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal lige nu. Mm. Hvad vil du konkret altså, sige til dem? Jeg vil faktisk sige noget i, i stil med, at hey, det der det er en god ting. Mm. Og med det mener jeg, at, at hvis man har det på den måde, at du sidder og funderer lidt over livet, og du tænker, hvad, hvad er mit liv godt nok? Så er det fordi du ikke er generet. Så er det fordi du ikke er givet op. Så er det fordi du ikke er parkeret mentalt og åndeligt. Så er det fordi du rent faktisk ønsker at forbedre dit eget liv. Så det vil jeg umiddelbart sige, det er en fin position at være i for at skabe nogle bedre rammer i dit eget liv. Mm. Frem for at sidde der og bare kigge ud af vinduet og hænge, og det var det, og nu er toget kørt og stiger blindt ind på fjernsynet. Men at du rent faktisk siger til dig selv, hey, det her er det godt nok. Det er da et godt tegn. Ja, altså en ting er, når du er ung, der har du så meget med øjne, der skal du bare finde dit ben at stå på. Der har du rigelig med energi og alt det overskud der. Det er en ting, men at du sidder som en gammel røg i min alder, eller endda yngre, eller et menneske i 40'erne, og, og, og har de tanker, som du beskriver nu her, og siger, hvad sker der nu med mit liv? Det synes jeg er en styrke. Mm. Og er ikke en styrke, men det er, en, det, det er i hvert fald et godt udgangspunkt for at forbedre ens eget liv, fordi det betyder, at man ikke har givet op. Mm. Det betyder også, at man har en refleksivitet, ja. der er ret sund, at man Præcis. måske kan kigge lidt ind af og sige, hvad, hvad er det, der sker her? Yes. Og man kan sige, at det med at arbejde refleksivt, det er en kæmpe fordel. Det kan være rigtig hårdt. Man kan nogle gange lige ramme nogle ting, hvor man tænker, Au, men det kan være rigtig sundt. Præcis. At jeg, at videre med. og jeg og jeg dig rent faktisk sige noget i, den stil, med, i, i stil med det, du siger nu mm. til en af vores kandidater på Liv for Helved forleden. Mm. Og det var netop noget af det, du sagde. Og det er, det er den pointe, der er jeg fuldstændig enig i. For at du vendt det om, det var og det er, egentlig, det er egentlig en god ting. Mm. Man kan også sige, at det med at være i en proces, selvom det kunne være lækkert, hvis alt var lige og alt gik fra A til B, og det var super nemt, så er det meget sjældent det, når man bevæger sig lidt ud på sin indgyngende grund. Altså man kan jo snakke om det her med, om der er noget, der er grænseoverskridende, hvor man føler, man ikke kan være med, og man ikke føler, det er fedt, eller noget der kan være grænseovervindende, hvor man faktisk flytter sig og synes, det er givende. Det må godt kilde lidt i maven og være lidt høj puls, men det er okay. Jeg er simpelthen så enig. Mm. Det må nemlig gerne kilde i maven. Det må gerne, det må gerne være lidt chancebetonet en gang imellem. Et godt eksempel. Jeg har jo startet af den virksomhed, som du er en del af. Og mm. uh, det er også en kæmpe risiko, jeg har taget i mit liv. Fordi mm. jeg er ikke født forretningsmand. <laughs> jeg er fandme ikke født forretningsmand. Jeg, jeg, tidligere år, jeg er tidligere oversynsmand i forsvaret. Jeg er vant til at løbe rundt med en tung rygsæk og sparke døre ind. Mm. Og er der nogle skumle mennesker på den anden side, så er jeg ansat til at slå dem ihjel. Det er min forudsætning for at drive forretning. Det er også en kæmpe risiko, jeg har taget. Men det sker ikke, fordi det også er risikobetonet, som du selv siger, det kilder lidt i maven. Mm. Jeg kan godt lide at være i lidt det der grænseland og sige, hvad fanden sker der nu her? Fordi det er der, jeg føler, jeg er til. Det er der, jeg føler, jeg lever. Mm. Så, så det kan noget. Uh, ja, absolut. Og der kan man også sige lidt i følge med det med, at fordi du står jo også et helt andet sted nu, end da du var jæger, mm. hvor det er, nogen, det er en helt anden hverdag, du arbejder med. Du arbejder blandt andet med mig, som er humanist og på ingen måde militæragtig, Man kommer fra en elitebaggrund. Men jeg er noget andet end militæret, og det er mine søde kollegaer også. Altså vi er jo noget helt andet et fællesskab, du skal indgå i, som ikke er forsvaret, men som altså, er et helt andet fællesskab, hvis vi snakker lidt om de her fællesskaber. Og hvordan, hvordan er det med det, at fordi vi er ikke militær? virkelig Vi er nogle helt andre og har nogle helt andre baggrunde alle sammen. Og reagerer nogle gange på, når du kommer med din militær, så får du lige tilbage. Så sidder vi der klar til at tage den, ikke? Så hvordan, hvordan oplever du det at være i en helt anden sætning end, end forsvaret? Jamen, jeg er ikke enig i den præmis, du opstiller. Mm? Fordi jeg møder tit den, den holdning, når jeg også er ude og over for en virksomhed. Og jeg gør virkelig alt, hvad jeg kan. Åbenbart det er godt nok for at forklare medarbejdere og, og og jeg ikke fortalt ned, men nu også dig, <laughs> at der er ikke den store forskel mm. på, om du kommer fra et team i Jægerkogs Operative patruljer, eller om du er et team i, den Dan i, i Danske Bank, eller i NATO, eller på Lev for Helvede, som er min virksomhed, vores virksomhed. Mm. Der er ikke den store forskel. Jo, indpakning er anderledes. Produktet er anderledes. Ja, jeg var ansat til grundlæggende at slå ihjel som som Jæsoldat. Det er du ikke, trods alt. Ej, ikke nu. Det... <laughs> Ej. Så. Øhm... Men vi er ens væsener. Vi er de samme biologiske væsener. Vi er indrettet på ens måde, rent kemisk, biologisk eller hvad fanden det hedder alt sammen. Vi har alle sammen den samme mekanisme, spejleroner, vi spejler os i hinanden, og, vi, og vi, øh, vi er indrettet på samme måde. Så jo, jeg anerkender selvfølgelig, at militæret og jægerkorpset er en anden institution. Der er nogle andre værdier også. Men når jeg træder ind på kontoret mandag morgen til dig og resten af timet, så af det samme spilleregler, som gør sig gældende i jægerkorpset. Det gælder stadigvæk for mig om at være professionel. Det gælder stadigvæk for resten af timen om at være det. Det gælder om at udvise den rigtige attitude. Det gælder om at drage omsorg for hinanden, præcis som i forsvaret. Det gælder om at have retningen snuden rettet mod det samme mål. Det gælder om at være empatiske. Det gælder om at være en god kammerat. Det er præcis samme værdier, der gør sig gældende i forsvaret. så på den måde, så er vi ikke anderledes. Du kommer ikke fra en anderledes verden, end jeg gør. Jeg er enig om, du stod i en gi, en judogi, mm. og kæmpede på verdensplan. Jeg stod i en spættet uniform med et våben i hånden. Men når det er sagt, var ikke en stor forskel. Så for dig handler det meget om grundprincipperne som menneske i at være ja. i et fællesskab, og hvilket ja. betydning det har, og det er sådan set lige meget, øhm, hvor, hvad siger man, hvad rammerne er. Der er altid nogle gældende regler for fællesskaber, ja, præcis. som man kan være med til at løfte og hive ned. Ja, og men den er ekstremt svær at trænge igennem den pointe, også når jeg mm. står. Jeg var længere nede i gaden her, jeg havde et foredrag for HK her for nogle uger siden. Ikke? Og der sad altså 400 øh, kvinder mellem 40 og 60, øh, som har siddet på kontor hele deres liv. Og de har svært ved at anerkende den præmis, jeg opsætter nu her, om de er ens, øh, om de minder om, om, om jeres soldater. Det er for dem meget elitært og meget, meget verden. Og det er det også, selvfølgelig er det det. Men det jeg igen og igen insisterer på, når jeg, når jeg taler med andre mennesker, blandt andet nu i en podcast her, men også i min foredrag, det er, at grundlæggende er vi ens væsener. Og om vi er et team i HK eller i Jægerkropset, det er samme mekanismer. Det er samme mm. dynamikker, der gør sig gældende. Og den, den pointe må jeg bare igen og igen øh, insistere på at holde fast i, for det den er rigtig. Mm. <laughs> Jamen, det giver også mening, og man, man kan jo se, og det er også noget, vi i tale sætter på arbejdet netop, du har et ansvar, når du træder ind på et team, ja. og det er sådan set lige meget, hvilket team du er en del af. Øhm, så den præmis kan godt købes, at der er, der er nogle præmisser, der skal være opfyldt, og det er sådan set lige meget, hvilket fællesskab du er i. Præcis. Øhm, og det tænker jeg også, vi kan dykke ned i omkring med nogle forskellige begreber, man kan bruge i forhold til det. Vi har, vi har også været lidt inde på din barndom og ungdom og rundet det her med at være ung og have ikke rigtig noget, hvad skal der ske, og hvordan gør man lige, og hvordan finder man sine ben at stå på. Man kan sige, at i din bog, der får du beskrevet, hvordan du finder et mål. Du finder ud af, at jeg skal være jægersoldat. Godt, nu går vi over ind, og du får beskrevet i bogen, hvordan du træner, hvordan du laver mål, og hvordan du virkelig lægger alt, hvad du overhovedet kan på at blive jægersoldat. Øhm... Og der kan vi også snakke lidt ind i, hvad skulle der til for at gøre det? Men hvis jeg lige vender den om og siger først, hvad tror du egentlig, konsekvenserne har været af det på den bagsiden af medaljen? Fordi forsiden er jo klart, du blev jæger, og du opnåede dine mål. Men hvad har bagsiden været? Altså, det umiddelbare svar er jo, at, at jeg jo ikke fandt ud af, at jeg med et trylleslag blev forvandlet til et, et, et ideelt menneske. Mm. Men at jeg efter at have bestået optagelsesprøverne stadig var, var den samme. Ja, der var faldet noget ro på, der var langt mindre af støj, øh, troen på egne evner var blevet langt mere markant, øh, men når det var sagt, så fandt jeg også ud af, at jeg havde haft nogle helt urealistiske forventninger til det at blive jeresoldat. Det var noget mytisk, de var nogle mytiske størrelser for mig. Husk på, det er en gammel røv. Der i 80'erne, der var der ikke noget online. Jeg kunne ikke google, hvad fanden der skete i Jakobs, og hvad optagelseskravene var, og hvad, det, hvad de var for nogle størrelser. Alt var mytebaseret. Jægersoldater var jo dengang nogen, der var mindst 3 meter højere, der var ude spædbørn til morgenmad, og der voksede hår mellem tænderne. Ikke? Det var jo den forestilling, vi havde, og når jeg først ville blive jægersoldat, så ville jeg leve i en verden, hvor der aldrig vil være problemer, og alle problemer ville prale af på mig som vand på en gås, og jeg vil være fuldstændig teflonagtig. Mm. Øhm, så jeg havde nogle urealistiske forventninger også til det at blive soldat. Og jeg fandt selvfølgelig ud af, at da jeg kom ind på den anden side, at jeg bestod nålåret og pressede mig igennem nålåret, at mine kammerater i Jægerkorpset var ganske mindre unge mænd som mig, der måske bare i en periode af deres liv virkelig havde været målrettet og fokuseret. Men når det var sagt, så var det på ingen måde supermænd, som jo ofte er den lidt kliché, øh, man forbinder med, at det er at være jægersoldat eller specialsoldat. Så det var måske, øh, jeg vil ikke sige en skuffelse, men, men, men jeg blev måske lidt desillusorisk, da jeg kom ind som i især efter nogle år. Øh, og det kan vi måske snakke om senere, hvorfor jeg også besluttede mig for, for i første omgang at, at droppe i jægerkorpset. Men altså svaret på dit spørgsmål, øh, det var, at, at, at jeg selvfølgelig fandt ud af, at hey, livet er langt hen ad vejen det samme, og jeg stadigvæk var i en situation, hvor jeg søgte svar. Ja, jeg var mere rolig og afklaret, men stadigvæk. Så alle de, her, alle de her timer, du har lagt i træning, for det er virkelig mange timer, hvis man tæller sammen, så er det jo virkelig, virkelig mange timer. Synes du, det var det værd? Absolut. Du ved jo også om nogen i det, du er du har været judokæmper på eliteplan, og du har kæmpet til VM og, mm. og ungdomsåret og så videre. Du ved ikke sgu godt, hvordan er træne på modden. Det er resultatet af mange, mange, mange timers hårdt arbejde. Mm. Og... Hvad tænker du egentlig, sådan, det, er at ligge så mange timer, fordi når man laver et tilvalg, så laver man et fravalg. Mm. Og hvad for nogle fravalg var der i din ungdomsår, og din, altså her op til jægerkorpsen, hvad var der af fravalg, som du tog? Ah, jamen, der var egentlig ikke de store, fordi... Jeg skulle til at sige, at jeg var en outsider. Det er også lidt, uh, lidt teatralt. Det var jeg ikke, men, men, jeg var jo en, en ung knæk, der ikke sådan var et fuldbyrdet medlem af flokken, men, men, men var, sådan lidt, øh, var sådan lidt ude af, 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 af det, af det gode selskab. Husk på, altså jeg, også som jeg beskriver i bogen, at jeg øh, voksede op i en familie, hvor jeg også følte mig lidt... Øh, afkoblet øh, ved det, at min, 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 familie, min far, han var, var akademiker, han var, var doktor i filosofi, ikke så langt fra, at vi sidder nu. Vi sidder ude på Amager og Københavns Universitet, Njalsgade, der underviste han i filosofi, og han havde en doktorgrad i filosofi, og jeg er jo vokset op med, at han sad og skrev den der doktordisputats på 1500 sider, delvis på latin, og jeg husker bare lyden af den der gamle skrivemaskine i min, i min barndom. Og, øhm, og min storebror, han var den der bror, der fik alle de bedste karakterer i skolen, ikke? og han mm. blev refereret til som vidunderbarnet Morten Rathak. Og jeg var ham der junior, der stod over hjørnet og ikke vidste, hvilken næse hvor han skulle pille sig i. Mm. Øhm, så jeg var jeg var sådan lidt ude. Jeg, var lidt for, jeg kørte lidt for mig selv. Jeg kørte et... et, et, et jeg levede i min egen lille verden på mange områder. Jeg drømte mig over i skoven, hvor jeg kunne få lov til at udfolde mig. Det var der, der livet gav mening for mig, fordi det var, et, det var en verden over i skoven, der var fysisk baseret. Det var der, hvor jeg kunne... Jeg synes, verden det var relativt enkel, så jeg søgte derover, men det kunne jeg jo ikke, fordi jeg havde min forbandede skolegang, og det skulle jeg jo igennem. Og også i sociale sammenhæng var jeg også, som jeg har sagt det tidligere, var jeg jo ikke den der en af de cool drenge, der var der var i centrum af, af flokken, men jeg var altid den, der stod lidt i periferien i, i, i og, og ude i kanten, ude i, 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 i siden af, af de der sociale sammenhæng. Og øhm, det betød jo, at det var lidt nemt for mig samtidig også, at fokusere på den verden, jeg vil ind i, nemlig i kompisen, fordi der var ikke de store fravalg. Hmm. Hvad, ved, hvad, tænker du til dem, der, hvis vi nu bliver lidt i dem, der er sådan, for der er andre, der kan føle, det er et stort fravalg? Man kan sige i min ungdom, fordi jeg lavede også elitesport, så jeg tog også nogle til og nogle fravalg. Øhm, og der er der, som du selv siger, det her med at det sociale gen, og mennesker er sociale dyr. Vi visner, hvis vi ikke er sociale. Hmm. Det kommer vi til, uanset hvilket hvor outsider man er, så kommer man til at visne, hvis man ikke har en eller anden form for social, hvis man omgang med andre. Mm. Øhm, så hvordan? Hvad tror du dem, der sådan står og vipper, der har lidt mere sådan en? Oh, jeg synes det er svært. Jeg synes det her er svært at prioritere. Hvad jeg skal gøre her? Er det sociale? Er det min mål? Hvordan? Hvordan får jeg? Hvordan når jeg står i det? Hvordan mm. sørger jeg for at prioritere? Mm. Ja, altså. Du har, du har fuldstændig ret. Det er, en, det er en god og vigtig pointe. Vi er flokdyr. Vi er mennesker, og vi kan godt lide at være et anerkendt og respekteret medlem af flokken. Vi kan godt lide at møde på arbejde hver morgen og møde en grad af respekt og anerkendelse for vores kolleger, vores medarbejdere og vores chefer. Sådan er vi indrettet. Vi kan godt lide at være en del af et fællesskab. Men det må aldrig blive et hult fællesskab, man er del af. Forstået på den måde, at jeg synes, at man skal være varsom med, hvilke fællesskaber man først første træder ind i. Okay, man har arbejdspladsen, der er man ligesom tvunget ind i, hvis man vil tjene nogle penge. Men hvis vi snakker sociale sammenhænge, en social kontekst, der synes jeg, at man skal være varsom om at vælge de relationer, man har lyst til at indgå i. Fordi er det ikke de rigtige, så bliver det en hul relation, og dermed kan den potentielt blive skadelig for ens selv. Så det, jeg siger, det er, at man skal passe på, man skal være, ja, man skal, man skal søge sociale sammenhænge, men man skal ikke gøre det for hver en pris. Man skal være varsom med, og det er jo blevet endnu vigtigere for mig, jo ældre jeg bliver, at søge de rigtige sociale relationer. Jeg vil hellere undvære de sociale sammenhænge, end at indgå i sociale sammenhænge, der ikke for mig er, er tilfredsstillende, hmm. hvis det giver mening. Der ja, det skal være givende for dig. Men hvis man så udfordrer <coughs> det en lille smule og siger, at der er nogle sociale sammenhænge, man bliver nødt til at være en del af, Øhm, for eksempel elitemiljøer, uanset om det er jægerkorpset, eller sport, eller et arbejde, hvor man virkelig knokler igennem. Så kan der jo være det sunde fællesmiljø, og der kan være det benhårde, mm. hvor der er plads til ikke så meget, og måske ikke så meget opbakning. Øhm, og hvordan tror du, sådan, fordi vi snakkede lidt før også om præmissen med, at jamen fællesskab er jo det samme, men hvad gør, øhm, hvad snakker det op, og hvad snakker det ned? Ja. Altså, mens vi til Jægerkorpset, der er der også, nu tager jeg udgangspunkt i min verden som, som jægersoldat, eller min baggrund som jægersoldat, og der er det, der er det også en, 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 en forkert opfattelse, det er en misforståelse at tro, at jægerkorpset er et glansbillede, og det er en stor familie, som nogle af mine tidligere kolleger måske gerne vil forsøge at, at, at uh, fremstille Jægerkorpset som. Det er ikke et glansbillede, og det er ikke en verden, hvor alle løber rundt og krammer hinanden ved en stor familie. Nej. Det er et dybt professionelt forankret miljø, som, øh, som er, som, hvor, hvor den enkelte gør hvad han kan for at øh, være, være, være mest muligt professionel, være den dygtigste soldat. Øh, og derfor så er min min pointe er at de sociale hensyn, altså hvad enten når man synes en kollega er en god kollega eller en mindre god kollega eller en de steder, dårlig kollega det er sådan set, øh, det personlige er ligegyldigt. Det er der, det, er der, jeg prøver på at sige. Den personlige relation er for så vidt sekundær. Den primære øh, styrke, det er den professionelle forankring i fællesskabet. Det vil sige, når jeg møder på arbejde i ærekorpset hver morgen, da jeg gjorde det kl. 7.30, parkeret i gården, jeg gik ind og åbnede mit skab, og tog min uniform på, min yderuniform, så tog jeg også den indre uniform på, om du vil. Mm. Det betyder, at for det øjeblik, jeg går ind ad døren i jægerkorpset kl. 7.30 om morgenen, så er alt, hvad jeg gør på fællesskabets præmisser, det er teamet, der er afgørende. Det er ikke mine egne interesser, det er ikke min egne agendaer. Alt, hvad jeg gør, er med udgangspunkt i, hvad der er bedst for fællesskabet. Og det er jo ikke noget at gøre med, jeg, om, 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 det er jo ikke noget med de personlige relationer at gøre. Jeg vil selvfølgelig foretrække, og det vil vi alle sammen ønske, at vi en gang imellem, eller vi er på en arbejdsplads, hvor vi alle sammen kan løbe, løbe rundt og lide hinanden. Mm. Og, der er en, der, og, kemien blomstrer imellem os. Mm. Sådan er vi bare ikke indrettet. Der vil altid være mennesker på arbejdspladsen. Der vil altid være en kollega, en chef eller en medarbejder, du egentlig ikke har nogen særlig god kemi med. Sådan er det bare. Mm. Men der når det gælder arbejde, der må man til sætte det, og man må være professionel, præcis som vi også er på vores team, mm. øh, og som jeg også var i Ærekorpset. Så den, den professionelle forankring er for mig fuldstændig afgørende. Selvfølgelig vil det være, er det hensigtsmæssigt optimalt, hvis vi har nogle, nogle, nogle dejlige bekendtskaber, når vi også arbejder, men sådan, sådan er det bare ikke altid. Nete, tak for i dag. Selv tak. Og øh, også tak til jer derude. Vi håber, at I har fået lidt at tænke over. Vi håber, at I har fået noget at reflektere over. Og I er velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet, hvis der er nogle emner eller nogle temaer, som I synes, ned og jeg fremadrettet skal tale om, så vil vi rigtig gerne gøre det. Og ellers kan I også fange os på sociale platforme. Anyway, vi høres ved. Ha' det godt. Hej. Hej.